Jeg er godt i gang med badeværelset. Vi skal have noget linoleum på gulvet og på væggene, og det er vi ved at forberede lidt til. Vi skal lave gulvafløb, og vi skal sætte et stativ på til toilettet, så det er spændt fast i væggen. Ja, jeg har været lidt i gang, så springer lidt ind i det hele, men nu skal jeg prøve at se, hvad vi lige har lavet indtil videre. Vi har lavet en skråkant her. Det her det er godt nok det gulv, der går igennem hele bussen. Det gør ikke noget, fordi vi lægger linoleum på hele gulvet og op over kanten her og over til væggen. Den kant vi får her, det er sådan så, at inde i brugskabinen, som er herinde, jamen så er der en lille kant på, sådan så at det meste af vandet det bliver inde i brugskabinen. Jeg er ved at fræse ud her til gulvafløbet. Det ligger på hovedet her. Ja, nu skal der bores hul, og jeg skal have det gamle linoleum eller vinyl, eller hvad der fanden det nu er. Det vil jeg lige have af, for det giver lige 3 mm mere. Så det er vi godt i gang med. Jeg har simpelthen taget min overfræser og vendt beslaget om her og sat en bordet hul i gulvet, 6 mm hul, en bold i, så kan den sådan set dreje ind over den akse der. Jeg skal lige have det her af, og så skal jeg lige have fræset 1 millimeter ned, sådan så at den her gulvafløb, det lige bliver undersænket i gulvet. Så det tror jeg lige, vi skal prøve at se, om vi kan få justeret så ind til her. Det var den, jeg tør for strøm.
Nej, altså, det er bare flot. Jeg er ved at forberede os kunne sætte toilettet op, inden at vi får linoleum eller vinyl på gulvet. Så skal vi lige have gjort klar til at kunne sætte toilettet på plads. Så der er lige lidt forberedelse i det. Det her, det er rammen til ophæng til toilettet, det er cisternen. Og vi skal have det en lille smule længere bagud. Den kant, der er her, den skal vi i hvert fald have skåret det halve af. Det her gitterværk ned til kalofæren, den skal vi lige have væk, så vi får kabinettet her lidt længere ind mod væggen. Nå, skal vi lige have forberedt lidt til.
Ja, den lærer der. Nej. Ej, den kan du da støvsuge ind. Det kan du dog, det tror jeg skudt på. Ej. Jo, der var nemlig noget for sag. Det var voldsomt. Nej. Okay. Ja. Nej. Så stod kraftigt heller ikke. Nej, den. Nå. Hahaha. Det er måske ikke så nemt. Jo. Kan vi se, hvor langt ned skruen er? Ja, der. Ja. Så skal vi lige have den anden derovre. Mhm. Men nu er det der skal bruges igen. Det er dem, der skal bruges. De kan jo... Ja, det kan jo. Så. Voilà. Det er det. Og så skrues nedfra. Og den holde det ind til. Ja. Det er der. Er du klar? Ja. Den ramte ingenting. Er vi der? Nej. Jo. Der var den sgu. Hvor langt er der imellem? Ej, 15 cm. Jeg tror, den er der. Yes. Hvis du kan, så kunne du måske godt fange noget mere, det ved jeg ikke. Det må ikke være for mig heller. Nej, men den kan jeg ikke mere nu. Er vi klar? Kan den komme lidt længere ind? Jo. Og så lader lige den sidste. Det er henne lige over rørene næsten. Ja. Ja. For satan. Nej, det skal du ikke alligevel. Ja. Ja.
Så skal vi lægge den i. Kan den komme op i hjørnet derovre ved dig? Nu er solen lige imod mig igen. Jeg har fint besøg i dag. Vi har bestilt gulvfirma til at lægge gulv ind i badeværelset. Vi skal have noget vinyl på, og det kan jeg ikke klare selv. Så vi har fået fat i MA-gulve fra Ringe. Og 2 unge fyre, der er virkelig professionelle. Det er Anders, der er her i dag og hjælper med at lægge gulv. Så følg med ind her, det bliver spændende at se. Det kan være svært at se, tror jeg, men han har sat noget lim på væggen der, og så har han spartlet lidt ned på gulvet, så det er bare en lille smule jævnt.
Så blev MA-gulvet færdig med at lægge vinyl i badeværelset og toilettet. Så I skal ind og se, hvordan det ser ud. Jeg synes, de har gjort et rigtig godt stykke arbejde. Det ser rigtig godt ud. Og det skal vi lige se på. Yes. Og i den side her, det er højre side af bussen, der kommer til at være noget brus, så vi kan tage et lille bad.
Der bliver håndvask over i den side her i hjørnet. Og her kommer toilettet til at også være. Yes, det ser godt ud. Det er super fint. Det har de gjort godt. I næste afsnit, der skal I glæde jer til at se, at vi skal have sat toilettet på, og vi skal have trukket noget vandrør og sluttet kloakken til. Vi skal, vi skal have septiktanken ind på plads og have det samlet, sådan, så det kan komme til at virke. Og toilettet, det skal I glæde jer til at se. Det er super fedt. Vi får et her ved stativet, vi har sat op, sådan så at det har noget at blive skruet fast i. Det er et dustoilet, at vi har købt. Vi har et man til inde i huset. Det er super lækkert. Det skal I glæde jer til at se. Så ja, følg med næste gang.